Det næste oplæg kommer fra Peter Lett fra en virksomhed, der hedder Lær IT, og jeg afvikler sådan her. Mit navn er Peter Lett, og jeg er dels skolelærer. Jeg arbejder i firmaet Lær IT, og så er jeg dels uddannelsesrådgiver for Creative Commons i Danmark. Jeg repræsenterer måske afsætningen af åbent indhold, fordi vi sælger til ca. 350-400.000 skoleelever i Danmark. Og elever, de har brug for åbent indhold, og vi har præsenteret det i et værktøj, som vi kalder for SkoleTube. Det er et af de værksteder, hvor vi ser mange elever arbejde. Her ser vi lige et kort videoklip fra SkoleTube, og det er altså en medieplatform, hvor man både kan lægge sit indhold ud i digitale lukkede klasseværelser, og man kan bruge en masse af verdens bedste værktøjer, som vi har integreret på tjenesten. Jeg vil gerne prøve at vise jer nogle af de eksempler, vi har, hvor vi har brugt åbent indhold ind i værkstederne. Her er f.eks. vores tegneserieværksted, hvor vi har en mulighed for at trække på Creative Commons. Og det betyder altså, at Martin Luther King, eller hvem nu ellers har lyst til at levendegøre og udtrykke, og det jo så egentlig ikke kan bruges. Her har vi så et eksempel på, hvordan Statens Museum for Kunst kan blive misbrugt til at blive levendegjort. Og det betyder så, at vi har nogle mennesker her, som diskuterer nogle ting, og der er så også en, der har sat en GPS ind på den, der kan se her bag. Her har vi et tilsnit værksted, hvor vi også har mulighed for at arbejde med historisk bevidsthed, og der har vi også mulighed for at integrere flikkerbilleder under bejlesensor. Og det vil sige, at Creative Commons er et naturligt redskab til at løfte værktøjet og undervisningen og elevens formidling eller arbejde. Her er det igen Statens Museum for Kunst, der lider lidt under at ryge ind i et animationsværksted, hvor der så er en elev, som ved hjælp af en lille dukke udtaler noget omkring de klassiske dyder og klassiske træk ved at hugge i marmor i 1500-tallet, eller hvor det nu var. Så alt i alt, så har vi med de værktøjer, der er på SkoleTube, forsøgt at lave nogle rammer for, blandt andet, som vi så i korte eksempler her, at trække åbent indhold ind i værkstedet, og altså gør det tilgængeligt, gør det nemt at bruge, fordi det er en naturlig del af det at arbejde, at det skal være nemt, og det skal være sikkert. Jeg vil gerne prøve her i den anden del af foredraget lige at skitsere det billede, der er af folkeskolen, og det billede, vi ser af eleverne, for det er væsentligt at forstå, hvad det er for nogle elever, der går på skolen i dag. Det er elever, som skal udvikle sig, og som skal have tillid til egne muligheder. Det får man ved at være nysgerrig. Det får man ved at have fingrene op i lommen og være pillefinger. For mig at se, så er der en direkte linje mellem at være her i dag og være hacker og være pillefinger og være skoleelev. En skoleelev, der reflekterer, er en elev, der har mulighed for at lære. Det er en pillefinger, der kan stille sig selv nogle forudninger. Det er en pillefinger, der kan sige, jeg har en mening om tingene. Det er en pillefinger, der kan deltage i demokratiet. Det er en pillefinger, der kan opfinde nye ting, som vi måske ikke selv har set. Og derfor så er det også vigtigt, at folkeskolen kan rumme pillefingre. Ellers så har folkeskolen jo, ja, man kan jo ligesom ikke rigtig være i skolen, hvis man ikke rigtig må være der. Skolen kan ligesom i hvert fald ikke gøre sådan, at man kan sige, du bliver et stykke pillefinger, hvis du er pillefinger. Folkeskolen har brug for at have ryggen fri. Det kan ikke nytte noget, og det er det, vi oplever. Lærerne og eleverne er kede af, at de kriminaliserer sig selv, fordi hver eneste gang, de tænder for en computer og bruger noget, der er ophavsretligt beskyttet, så sker der det her med pillefingerne. Eleverne kan jo ikke få lov til at pjekke, og derfor så er det vigtigt, at vi ikke kriminaliserer lærere og eleverne. Derfor så er åbenhed, når jeg taler på vegne af danske elever og alle andre mennesker, der skal lære, så er det vigtigt, at vi respekterer pillefinger og giver plads, fordi det giver mulighed for læring. Og mashups og revideringer, det giver mulighed for at udtrykke forståelse. Så for mig at se, så er fremtidens pillefingre, de er verdensborgere i en åben verden. Og åbent indhold, det åbner undervisningen. En åben skole, den danner pillefingre, og folkeskolen, den står for mig at se som den, der skal sikre almen dannelse. Vi skal have fri adgang til viden, vi skal have åbenhed som norm, og vi skal sørge for, det er måske så der, hvor I kommer lidt i problemer lige med jer, men vi skal også passe på, at vi får lukket hullet mellem nutiden og så den kultur, der er forældet. Så åbent indhold åbner undervisningen. Det er meget vigtigt. Og det er vigtigt, fordi det handler om en sikker og ansvarlig digital dannelse. Det handler om, at eleverne de kan få lov til at være med i skolen, ellers så ender de sammen.
du har 50 sekunder, så der er 10 sekunder reklame. Så her, der er en bog, der hedder Creative Commons for alle. Den synes jeg skal hente, den er udgivet under en CC-licens. Den er måske med til at give jer et indblik i, hvad vi tænker omkring åbenhed i folkeskolen, og det kan være, at I kan være med. Tak skal I have. Så kan jeg måske lige tilføje, at Hammershøi, han kom igennem security her i morges.